Ja. Der er hul igennem, kan jeg høre. Jeg kan se, der kommer nogle cyklister stadigvæk. Vi venter på alle i dag. Her er alle små og store cyklister. Også mellemstore. Jeg har 5 raske drenge her og foran og et par piger bagved. Så alle er repræsenteret i dagens anledning. I dag indviger vi en meget vigtig cykelsti. Cykelstier har vi mange af, men denne har vi et savnet, og nu har vi fået til glæde for de 2 lokalsamfund i Harndrup og Branderup, og til glæde for hele kommunen. Stier er noget, vi i byrådet med vores stiplan går meget op i. Både dem, der er planlagt via stiplanen, og stier som denne, som lokalsamfundet stadig ikke kan leve uden og har kæmpet for at få. Nu er den her, og det er jeg glad for på jeres og vores allesammens vegne. Stier kan nemlig noget særligt. De forbinder mennesker og steder, og når vi sætter os på cyklen og bruger den, så får vi også en masse frisk luft og motion. Det gør os sunde og raske, så vi er vilde med stier. Som forældre, så vægter vi altid vores børns sikkerhed højt. Det gælder også, når vi kommer til cykelturen til og fra skole. Så vælger man nogle gange at bringe og hente i bilen, for ikke at udsætte børnene for den farlige trafik. Cyklister er bare sårbare på en anden vej. Men biler er bare ikke løsningen. Det løser ikke, at vi flyver nogle sløve plader, hvis vi ikke får bevæget os. Og det løser heller ikke, at biler oser og lærer en masse farlig CO2 lige ud i atmosfæren, som ødelægger miljøet og naturen. Faktisk er vi den første generation, som mærker det, vi kalder klimaforandringerne. Altså de kæmpe store regnskyl nogle steder og tørke andre steder. Men vi er også den sidste generation, som kan gøre noget ved det. Og en af løsningerne er flere cykelstier. I dag er vi med til at lære børn at tage cyklen frem for bilen. Og til alle jer seje børn, der cykler, se så lige at få mor og far med ud at cykle også, så bilen kan blive hjemme i indkørslen. I dag er vi også med til at sende signal til flere børnefamilier om at slå sig ned her i området. For sikker cykelsti er en vigtig trumfkort i kampen om tilflytter. Tænk nu, hvis herre og fru Jensen sidder inde i Odense med deres 2 små børn og gerne vil flytte ud i den friske luft, hvor de får mere hus for pengene og stadig kan være på motorvejen inden for 10 minutter. Men så kigger familien Jensen på deres ønskeliste til et nyt sted at bo. Er der gode skoler? Ja, dem har vi her. Kan mor og far arbejde i Odense, Kolding eller Vejle? Ja, motorvejen er jo lige rundt om hjørnet. Er der smuk natur? Ja, bare åbne øjnene og kig rundt. Er der stærkt foreningsliv, så børnene har det sjovt efter skole? Ja, for pokker er der. Men skal børnene så også køres rundt til det hele? Nej, for nu har vi fået den vigtige cykelsti, så I ikke skal cykle på landevejen og mærke suset af lastbilerne, der rusker i cyklen. Nej, nu er her endnu en god grund til at følge hertil. Så skal vi ikke være enige om, at familie Jensen og alle de andre bare skal tage og spænde hjelmen og følge til Middelfart Kommune og Harndrup og Branderup. Det tror jeg godt, vi kan blive enige om, også der til stede i dag. Nå, er I klar til at cykle? Ja! Det er de 5 drenge heroppe i hvert fald. Der er lige nogen, der skal have spændt ved cykelhjelm, og det er godt, I har cykelhjelm på, drenge. Nu synes jeg, vi skal indvige cykelstien med 3 folk i leve. Og lige efter mig vil lokalsamfundet og lokaludvalget, de vil sige lidt par ting. Og til sidst, inden jeg giver cykelløbet fri, så vil Niels Bebe sige på ord. Og Bebe, han cykler endda med og styrker den på og alt muligt andet. Så vi er der til at se dig på cyklen om lidt, Niels.
Men nu klipper jeg snoren. Sådan. Vi skal ikke på grund af det. Nej. Skal vi ikke udbringe et træfort i live for den nye cykelsti? Den nye cykelsti, længe live! Hurra! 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 Jeg giver ordet til lokalvalg. Ja, tak for det, Sten. Og i dag, der indviger vi ikke bare en cykelsti. Vi fejrer også, at det kan lade sig gøre at få et samarbejde mellem udkantsmiddelfart og os bynære landsbyer, Fjellerup, Fjeldsted, Harndrup, Randerup, få sådan et samarbejde op at stå, så vi i dag kan indvide den her sti. I lokaludvalget, der tænker vi tilbage på den tid, hvor vi indvide stien mellem Harndrup og skolen i Fjellerup. Det blev lavet på frivillig basis dengang. Der har også været et kæmpe frivilligt stykke arbejde for at følge den her sti på plads fra den trafikgruppe, der har fulgt hele projektet, og som også har været med til, at vi i dag har en busforbindelse til uddannelsesstederne i Odense, at vi kan se, at der er trafikdæmpte foranstaltninger på Vindebjergvej, og også kommer ned på Hellerupvej ved skolen nu her. Det skal trafikgruppen have meget stor tak for. Vi har jo i revysammenhæng hængt dig lidt udstilling en gang imellem. Så jeg vil give et lille kvad her på vejen. Nu har du klippet snoren, men det vil sige, at denne sti er nu en realitet. Et resultat af, at mange har svedt. Lad stien herfra sige, kom og ikke røm. Og nu har du klippestoren, som vi ønsker at sige, Røby, her til strøm. Tak for det. Tak for det. Velkommen til Bridgewalken. Ja, jeg har glædet mig til i dag, hvor vi kan indvie en længe ønsket cykelsti. Et projekt, der er blevet til i samarbejde med lokale repræsentanter for de to lokalsamfund. For Middelfart Kommune har det været en ny måde at arbejde på i forbindelse med et stort anlægsprojekt. Og det har været en rigtig god oplevelse, både for os politikere og administrationen. Og jeg fornemmer også, at de lokale repræsentanter har været rigtig glade for arbejdsformen. Fra første møde med de to lokaludvalg fra Harndrup og Brønderup, over en workshop med beboerne fra området, til det efterfølgende arbejde med at få selve stien planlagt og udført i virkeligheden. Og til at vi nu står her og kan indvise stien, som rigtig bliver taget i brug om lidt, når jeg sætter cykelstien alt på hjul i gang. Jeg håber, I får stor glæde af stien og vil benytte den til mig, når nu den giver mulighed for at cykle trygt mellem Harndrup og Brønderup. Om det så er til skole, fritidsaktiviteter, arbejde eller en tur ude i det blå. Jeg skal lyde en stor tak til lokaludvalgene i Harndrup og Brønderup for at være med på arbejde fra start. En tak til de repræsentanter fra de to områder, som blev udvalgt til at være med i følgegruppen for selve projektet. Og det drejer sig om Pia Rasmussen og Claus Christensen fra Brønderup og Jakob Wiel og Lars Vig fra Fjeldsted Harndrup. Jeg ved, at nogle af jer også har været med til at planlægge cykelløbet i dag, så der skal I og dem, der hjælper til i dag, have en stor tak for. Til sidst skal der lyde en tak til de lodsejere, som har afgivet jord til cykelstien. Vi har haft en fin dialog med jer og fået løst de udfordringer, vi støtter på undervejs bedst muligt. Det har både vi politikere og administrationen været glade for. Nu vil jeg lige straks sætte cykelløbet i gang. Det er et festligt at se de sjove idéer, I er kommet med, og jeg glæder mig til at se jer i mål på Kirkevej i Brønderup. Og jeg kan sige, at selve cykelstien den er fantastisk. Jeg har prøvetrænet den lige her, da jeg cyklede fra Brønderup og hertil. Det er en god sti. Så lige om et øjeblik er vi klar. Vi skal nok lige have mikrofonen fjernet. Det er en af
de begynder at rejse det ud af. Så. Ja, formester. Ja, så er vi ved at være klar. Så. Og er I også klar? Så klar, parat, kør! Du må hellere komme i sikkerhed, Niels. Ja, ja, ja. Du er ikke blevet kørt over. Jeg skulle køre over.